Mød Doggy, den helt unikke robothund. Hvilken farve og personlighed skal din Doggy have? Den elsker at blive nusset og er altid klar til at lege. Jeg kan give Doggy godbidder og lære den tricks. En robothund, der er lige så unik som dig. Tag Doggy med hjem i dag. Find den i BR, Bilka og Føtex.